Hallo og velkommen til den 8. december, og glædelig jul forresten, og jeg tror, at vi skal gerne lige vil åbne kælderen op, hvis du vil låne. Flot. En lille lækker chokolade. Hold nu gæft, det er sgu da meget flot. Nå, lad os se, hvor du har. Vil du have den, eller skal jeg? Nej, det får du lov til. Skadespiller, det skal lige holde sig lidt fedt. Så er den med glæde. Nu skal vi til en lille konkurrence. Jeg har nogle spillere i min hånd, som han skal gætte, og omvendt. Så han har nogle spillere i sin hånd, som jeg skal gætte. Han kan godt lide Faxe Kondi. Hebo. Yes. Han får tit røde kort. Røde kort? Ja, han fik mod Vejle. Røver. Yes. Han er lidt mørkere i huden end os andre. Kevin? Yes. Han er lige kommet tilbage fra skade. Og Bytja? Yes. Han er her ikke lige for tiden. Han er smittet med corona. Frederik Vinter. Hvor mange nåede? Fuck, man skal have mange på de her 30 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. 5? Det er okay. Føler jeg gennemsnittet. Yes. Mr. Saxospark? Gert. Yes. Jeg er lige kommet tilbage til venstre bak. Hammerlein. Farten op foran. Emil Nielsen. Mr. Abercrombie. Hvad? Mr. Abercrombie. Pas. Ja, han har altid været her. 7 år, tror jeg. Rigtig gammel. Fosco. Yes. Skulle du sagt. Næskade, yes. Ligesom mig. Philip. Scoret hat-trick mod Slagelse. Ja, det var tæt på. Jeg skal ikke lige tage din scoring fra dig, selvfølgelig. Det blev så en uafgjort. Vi må jo sige, at vi kender vores holdkammerater lige godt. Husk at åbne en 8. låge for vores skønne partner. God jul. Yes. Skraber vind et gavekort med GoBoat i vores online julekalender.